Du vil gerne være sådan, det kunne præcis ikke gøre det. Hvad? Du vil gerne stå før, du vil sige. Og damn. Ej, dem. Go your own ways, man. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Du klipper det her ud, ikke? Jo. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ham squad i dag. Ham squad. To Hamsquad member. 2 ham squad members. Der er kun 2. Magnus han er her ikke. Nå, Magnus han er simpelthen lige syg i dag. Ja. Han blev kørt ned af en bil. Og vi skal spille op i Boyana Bike i dag. Ja. Det er simpelthen sådan et godt spil at spille, når man sidder i skolen. Ja. Skal jeg starte? Skal du bruge musen? Okay. Jo, det kan jeg gøre. Nej, man skal ikke bruge mus. Okay. Og så ser vi, hvad der sker. Om jeg dør. Det gør jeg ikke, fordi Hvis du dør, så skifter vi. ja, men vi er jo sådan nogle tryharders, så jeg dør jo ikke. Forhåbentlig. Whoop! Altså, så man lige mig, var. Whoop! Så man lige mig, nu. Altså, Gulli, hvorfor skal vi høre de der scary TikToks? Oj. Gulli, skal du være med til at spille op i eller bare ikke? Han er ikke en del af Hamsquad. Nej. Men jeg troede lige, vi kunne lave collab. Men han gad ikke at lave collab. I wanna go out and touch some grass. Så på det. Nej! Nej! Det må jeg ikke sige. Nej, jeg spiller bare her. You nick! Seriøst, der har været myg inde på mit værelse, og jeg dræbte dem alle sammen, og jeg nærmest ikke haft åbent vindue. Det var sket. Det var sket for mig. Hvorfor bruger du 2 hænder? Det gør jeg heller ikke. Og Hvorfor 2? jeg får ikke 2 hænder med. Det er gammel, mand. Jeg er sgu da ikke gammel. Du er ikke godt mig. Jamen, det er begge to, mand. Fucking små rundt. Jump. Like that. Nej. Girls like I showed me. Har du set ham der? Kender I de der piger, man bare ser på TikTok? Altså også sådan ens pigevenner, ikke? De laver bare de der røvføleren TikTok-videoer. Og så man får nærmest stress, fordi de er så føleren. Men nogle af dem er også okay, Benny. Ikke? Det er ikke nogen, jeg kender. Nej. Vel, Altså. Har altså... du set ham der fucking lækker, der lavede? Can what? Jo. Eller de der mulatte drenge der bare sådan... Har det der kæmpe krøllede hår, der bare... Bro, jeg trykker space, man. Hey! Jeg får... Hey! Jeg må prøve igen. Instant fight. Top 10 fights on YouTube. Jeg top 10 fights on YouTube. Nej, du skal have lidt momentum. Der er en højtaler på vejen. Du skal have lidt moment. I have the top 10. Vores næste video kommer til at være en reaction video. Nej, det var mukbang. Med nej, vi laver faktisk mukbang igen. Ja, i Lalandia. I Lalandia. Og der er lige små... Er der... Der vi laver Nej. vlog.
vi skal lave, vi skal lave en vlog i LaLandia. Og så kommer I måske med ind i badeland. Måske, hvis Vi vi kan lave svømmevlog. Ja, I skal med ned i... Watch till the Behind end. the scenes. Watch till the end. Watch till the end to see omklædningsrummet i LaLandia. Kom nu, gør! So what a good goes like. Allahu Akbar. Må man ikke sige. Jeg bliver sløret ud. Ja. Vent, så du siger, du får den bare til at sige mip. Mamma, mor kommer til at blive sur. Eller min mor. Seriøst, jeg mener det. Man kan bare høre Gustavs TikTok i baggrunden. Rasmus Juhl, jeg elsker dig. Arb, jeg elsker dig. Også mig. Også dig, John. Ja, og Jonathan, vi elsker også dig. Også Thijs. Og ja, tak skal vi have. Sebastian. And Bastian. Og William. Og ja, William. Og Lauke. Og Lauke for Ja, den sags. Lauke. Lauke. Du skulle mig ikke hej, motherfucker. Ja, Lauke. Jeg stadig ondt i armen. Han har stadig ondt i armen. Det gør meget ondt. Every day I'm getting closer and closer. På en person som Adam. Så du det der hopfilm? Ja. Silas, har du tænkt dig at... Fuck helvede. Nå. Ham squat. Nå, er det mig? Du har sgu da været død flere gange, mand. Okay, jeg skal lige finde det Hallo, seriøst, jeg kommer til at se den der på YouTube, ikke? Og så kommer jeg til at se, om du er død flere gange. Fordi jeg vil ved med, at du var død flere gange. Han så mig ikke, vel? Great. Han så mig ikke, vel? Nej, han så mig ikke, vel? Vi skal lige holde øje med, fordi ellers så kommer han og jumper mig. Hvad du skal beat, bro? Det ved jeg ikke. It's the first of the month. Du er død flere gange, eller ikke? Nej. Okay, jeg kommer til at kigge igennem det hele. Du er fucking død flere gange. Du er midt. Du må godt, altså Ave kan bare rigtig gøre ud, han er død. Ja. Okay, godt. Skal jeg sige for noget? Vi skal skride snart. Det er min tur. Jeg skal gå ud. Show me. Ej, show me. Den er fucking banger. Vi er de nye I Show Speed og hans far. Jeg er show speed. Jeg er hans far. I det mindste viser jeg ikke min dealer på kamel. Show me. Du er min far. Every day I'm getting closer. Every day I'm shuffling. Nej. Every day I'm shuffling. Selvfølgelig. Okay. Okay, Jeg Mads. hopper. Nej. Jeg hopper. Stop. Du ved ikke, hvad man skal gøre. Så er der, man skal double jump. Smartness and buffness. Hey! Om før. Det var dig selv. Adam kan ikke være sikker med. Kan man overhovedet høre dig? Ja, det håber jeg i hvert fald. Ellers kan man bare høre sådan en lille stemme, og så bare sådan mig. Men så er der Sande, Vilde Family i Jyllinge, og nu er der også Ham Squad. Ja, jeg skulle lige... Fuck Beta Squad og... Har du set Beta Squad og AMP? Har du lavet sådan en video? Ja. Men den... Hvad skal jeg sige? Har du set den? Jeg har ikke set den. En video. Har jeg ikke
set. Og fuck ham squat og AMP og sådan noget. Vi har ikke Last to leave. Nå, fuck beta squat og ham squat. 20 minutter. Ja. Fuck det. Nej, jeg har ikke set den igen. Jeg så den, imens jeg spiste. Mødbrød. Jeg er amu med først. Hvad? Du går bryde. Nej. Du skal hjem Jeg snart, gider Gustav. ikke redigere det her lort. Gider du ikke at redigere det? Nej, Dogne skid. det bliver bare postet. Så skal jeg have tålmodighed Den er 10 minutter lang. for... Den bliver 5 minutter lang, den her video. Hvorfor? Jeg skulle bare så snakke om Sanne Vindel Family og sådan noget. Og... Ja, okay, så har jeg jo sagt fuck en gang imellem, men altså... Nå, vi klarer bare lige bane 1, og så stopper vi den her, tænker jeg. Okay. Fordi så har Adam også tid til at komme ud og æde. Og så mødes vi igen. Ikke til os. Jo. Og så laver vi et vlog. Altså i dag? Ja. Okay. Og så laver vi et vlog. Så laver vi vlog. Vi livestreamer også. Jeg skifter lige med Twitch. Kan Nå. jeg navn til. Nå jo, vi Gamescom. livestreamer os. Nej, jeg livestreamer sgu da bare på... Nej, det kan jeg ikke. Jamen, jeg skifter lige navnet til Hand Squad på Twitch. No! Det var lige min svampe op. Stop for helvede! What the hell? Oh my god, no way. Fuck Beta Squad. Fuck Beta Squad. Fuck Sanne Villa Family. Vi har beef nu, Sanne. Ja, Sanne, dig og mig, mand. Vi ops. Dig og mig, mand. Vi ops. Vi er ops nu. Fuck you and your family, man. Ham squad. Ham Squad. The two sigmas. Jeg kommer efter din datter. Vi laver en... Nå nej, man må sgu da ikke lave trusler på YouTube. Lige meget. Vi bokser. Sanne, jeg kommer efter, vi skal bokse. Ja, Sanne, jeg inviterer dig og din mand til en boksefight mod Ham squad. Ja, Ham Squad. Hele Ham Squad. Hele Ham squad mod dig og din familie. Sanne, accept fighten. Eller død. accept fighten eller leave YouTube. I'm just saying, Sanne. Jeg er glad for, at I flyttede. Accept fighten, Sanne. Sanne, vi er bange for dig, Sanne. Vi er ikke bange for dig og dig og din familie, Sanne. Hende der med, jeg fandt ned. Hallo, tag lige Sanne i videoen. Okay. Hvad er det nu, jeg har ramt? Er det sådan 50.000 følgere? Vi er på sådan 14, ikke? 15. 14-15. Og vi er de næste store YouTubere her fra Danmark. Vi kommer efter jer, Sanne. Det er skide. Sanne, vi kommer efter dig. Ej, skal være ærlig, jeg er faktisk kæmpe stor fan af Sanne, fordi hun har hun har de der unikke videoer. Det slikler. Nå, jeg slikler. Ja, Jeg tror, men, det er derfor. men Sanne, jeg siger bare lige, imagine at lave haul for Netto. Eller Rema. Netto. Det skal vi lave reaction på Sanne Villa Family. Ja, skal vi gøre det senere så? Okay. Du kan ikke komme hjem til mig senere, det tror jeg ikke. Jo. Nej, Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? det bliver på din. Det bliver hjemme hos dig, jo. Jamen, vi har sgu da ikke hjemme hos mig. Du må ikke gå hjem, for helvede. Hvorfor ikke? Jeg ved det ikke. Er jeg bandlyst? Nej, jamen, vi får ikke lov at kan være herhjemme, efter jeg har spist. Hvorfor? Ved jeg ikke. Er jeg bandlyst? Efter aftensmad, så er det bandlyst.
Okay, nice. Sanne, Sande. accepter fighten. Eller død. Har I overhovedet en TikTok-kanal? Fordi det har vi i hvert fald. Ja, ham squat. Hamsquat, alle sammen, selvom du ikke er fra Jylling eller noget, ikke? Selvom du ikke er fra 40-40. Så er du ikke engang fra Danmark. Ja, altså, Jeg forstår, hvad vi siger, ikke? Men det er lige meget. gå ind og subscribe til Hamsquat. Vi siger tak for den her video. Farvel. Farvel. Sanne, accepter fighten. Accept the fight, man. Motherfucker.